bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? The chuck it on that one. Ej, hvem er det gamle, mand? En af de der små drenge, kom her for at tage min datter ud. Hvem fuck er du? Hej, Mr. Bennett. Jeg er Richie. Hvad er du her? Jeg kom for at tage Mikkel ud. Hvad? Jeg kom for at tage Mikkel ud. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Motherfucker, du ligner en på 30. Vis mig noget ID. Jeg har ikke noget ID. Så du har ikke noget ID på dig? Op og væk med dig. Hvad er problemet med jeres små børn de her tider? Har du joints på dig? Nej. Ryger du? Nej. Hvad fuck, mand? Prøv at med datter skæv, hva'? Martin! Hvem fuck er det? Hvem fuck er Reggie? Jeg får tage Megan ud. Hvad vil du her? Jeg kom her for at tage Mikkel ud. Hvad hedder du? Reggie. Ja, det hørte jeg godt frem af. Skal du ud med Megan? Hvor gammel er du? 15. Ja, du ligner en mist på 30 år, mand. Det her er mig. Kan du slås, eller hvad? Cool, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?